Velkommen Hej. tilbage til den her video, hvor det er, vi spiller lidt GTA. Ja. Det er et nyt spil, som det vi har prøvet, og vi har først lige selv fundet ud af det. Ja, og vi har prøvet det lidt før, og vi synes, det var ret sjovt. Ja, så Men nu har vi bare startet, hvor det er, vi er i gang, og vi har lige glemt os på, det er lidt svært at overleve. ja. Og så, vi har et diamantområde i vores kister, I som vores er ender rigtig chest. svært at skaffe. Ja. Ja, og dobbeltguns og rifler. Ja, Jeg har en, der koster 2.000. blærerøv. Nej, jeg fandt det, jeg dræbte bare en. Au! Hey! Lad være! Hvor meget liv mistede du? Et halvt hjerte. Hvad? Jeg brugte en revolver, der skader 2 liv. 4 liv. Det er fordi, jeg har sådan en godt armor på. Jeg har fint. Okay, kom lad os gå ud. Men jeg lige inde i den Og der... det her, det er altså et spil, man godt kan rage quit over. Gem dig, Tobias. Gem dig. Nej, jeg er sgu ikke en... Jeg skulle lige så sige noget andet, men... Hvor er det? Vi tager ham. Ja. Vi gør sådan her. Jeg er inde. Det kunne jeg ikke gøre. Din hacker. Okay, Markus, skyd. Ah! Jeg kan ikke finde ham. Døde du? Nej. Jeg prøver at skyde efter ham. Nu har jeg fundet ud af, hvordan man sådan reloader rigtigt. Det er heller ikke. Jeg trykker bare på den anden. Jeg har fundet ud af det. Markus, han er lige her. Kom med ind og nak ham. Nej, vent lige. Jeg har en guldhjelm, jeg lige skal have på. Jeg kan se ikke fremad. Hvad fanden er det, der skal? Woo! Ikke skyd, Markus. Jeg døde bagfra! Au! Er det et godt våben, han har? TNT! Jeg døde også. Jeg er inde i parkeringskælderen. What? Hvilken en er du gået ind i? I den allerforreste, den vi gik ind i. Til højre? Ja. Okay. Jeg kan også gå ned i en parkeringskælder nu. Kan du se den? Er der ikke bare sådan en pæle over det hele? Jo, og så en lang gange. Og så er der mange kister. Jeg kan ikke se nogen kister i den her. Kan du ikke? Nej. Hvis du er inde i min, så synes jeg, det er virkelig underligt. Der er kister over det hele. Okay, så er jeg ikke inde i den. Jeg tror, du er ovenover måske. Nej, jeg er allernederst. Allernederst. Jeg tror måske, der er etage under min. Jeg kan i hvert fald se navnet nu. Ah. Og det er ikke dig. Okay, jeg døde. Okay, jeg kunne lige spawn, Markus. Men jeg er lige i gang med at flække en. Jeg kan lige prøve at vise jer, hvad det er, jeg har ting. Se lige her. Det er mine ting, bare sådan lige generelt. Jeg mangler en diamond chest plate. Ja, som jeg har. Ja, og han har bare ikke hjelm og bukser, så ja. Men nogle af, jeg kan ikke lide om en af dem, jeg teamede lidt med som enchanted diamanter. Han var altså at de er nogle krabater. Jeg ved ikke, sagde det. Hvor mange penge har du? 441. Okay. Så fik du virkelig den til 2.000? Ja, det gjorde jeg. Det kan jeg kan lige hurtigt tage den ud. Og så kom ind i den der shop. Jeg er næsten sikker på, det er den. Ja, det er det. Må jeg se? Ja. Okay, lad os komme ud. Bare til den der med, Markus. Hvor meget skader den? Jeg tror aldrig, at Hvor meget skader den? Skader 20 liv i tier 5. Den er altså hardcore. Men vi har alle mulige våben. Jeg har altid et våben næsten hver inde i min inner chest. Hvordan kunne du det? Parkour. Nå, vi tog den forkerte vej. Hvad fanden?
Tobias, du skal herover. Det er lige meget, du kan starte heroverfra. Okay, jeg kommer bare derover så. Hvad? Det er nej, det checkpoint. Jeg kommer op. Det gør jeg også. Så skal man herover. Så tror jeg, man skal herover. Jeg faldt ned. Det gjorde jeg bare ikke. Jamen, jeg kom over, men så gik jeg lidt bagud, og så faldt jeg ned. Nej, min den bukkede. Er der ikke et checkpoint? Nej. Ja. Ja. Hvad nu? Så bare så ja. Til min mor. Jeg hørte næsten ikke, hvad hun sagde. Nej! Fuck life. Jeg nåede simpelthen lige så langt, mand. Ej, ja. Men jeg tror, jeg skal spise. Hvis jeg ikke kommer tilbage, så Ja. jeg spiser. Okay, så slukker jeg bare videoen. Nej, Brune, jeg kommer. Nej, okay, det er lige meget. Vi ses! Ses, Tobias. Ja, hej. Kom lidt senere. Ja. Skal du spise? Man kan godt få spattet den der nogle gange. Jeg håber virkelig ikke, fordi den første episode, jeg lagde ud, den der med vores egen verden, der glemte jeg at slå min mikrofon til, så det var lidt surt. Så jeg håber, I kan høre den her gang, selvom jeg har været lidt inde og rode med indstillinger og sådan noget. Okay, jeg tror Markus han skulle spise. Ej. Okay, jeg tror lige at prøve at spille en omgang. Bare sådan for sjov. Men også den der Kit PP server, det var så nederen, at det hele startede forfra. Ej, lad være! Hvilken en var det? Ej, for sjovt! Wow. Jeg tror, det var det for den her gang. Så jeg husker at like og subscribe, hvis I er nye. Og I må gerne skrive, hvad vi kan gøre bedre, og hvad vi gør godt, og sådan noget nede i kommentaren. Så ja, vi ses.